Hej, mit navn det er Anne-Louise. Jeg bor i Danmark, fra Aarhus af. Jeg vil meget gerne fortælle mit vidnesbyrd, fra jeg var barn, opad til hvordan jeg mødte Jesus, og omvendte mig for alle mine synder, og hvordan det går nu et år efter, sammen med Jesus. Jeg er en søster før på 3, tvillingssøster og en lillebror. Jeg er født på Hjørring Universitetshospital, 2 måneder for tidligt. Af en mor, som knap nok var voksen hende selv. Hun var 3 måneder før hun blev 19. For at forstå sådan lidt omkring min barndom, er det også vigtigt lige at komme lidt ind på, hvordan min far og min mor havde det i deres barndom, for at kunne få en vis selvindsigt i de her generations synder, som blev videreført, det arvelige aspekt af det. Min far og den familie har været alkoholiske, og min far har fået masser af tæsk. Han har 2 søstre, og han har 3 andre stedsøstre, og så har han 2 andre stedsøstre også. Med de her nemlig de er en stor flok, hvor min farfar han havde fået nogle børn med nogen 2 forskellige kvinder, ja, der er 3 af dem, der er blevet gift ind i familien. Bonussøstre, helt fantastisk. Men min far, han var den yngste. Den her søster flok på 3 til at starte med. Og han kunne ikke blive accepteret. Han prøvede inderligt. Han var på børnehjem. Han havde fået masser af tæsk. De ville ikke rigtig have ham. Min farfars nye kone ville ikke have ham. Han havde fået nogle andre søstre, og han har fået mange tæsk undervejs. Min farfar, han drak. Han har arbejdet mange forskellige steder, og også fisker. Det blev min far også senere hen. Men han var aldrig sådan rigtig blevet accepteret, og jo mere han prøvede at søge anerkendelse og ros, som var kærlighed, og han blev tilsidesat hyppigt. De ville ikke rigtig have ham derhjemme, og han blev sendt ud for at tjene. Min far han var født i 63, så det var en helt anden samtid. Han var ordblind, havde ADHD, men forstod ham ikke, men misforstod ham rigtig meget. Og det tragiske skete så, at min farmor, min biologiske farmor, blev efter en bytur fundet død, kvalt i hendes eget bræk. Og det gik meget ud over min fars fremtidige liv. Han var 13 år gammel, han valgte kriminalitet, han valgte stoffer, han valgte at lukke ned for hans følelser. Den eneste, der nogensinde rigtig havde vist ham kærlighed, det var hans mor. Og hun blev taget fra ham i en tidlig alder, og han havde ikke fået accept. Han havde ikke fået det, som han havde brug for af min farfar. Og det viderefører så det meste af vores liv indtil en sen alder, hvor min far han nåede at få min farfars bivilelse og kærlighed. Og det har været en lang rejse. Og han døde så som min far han døde som 49 af en overdosis heroin. Min mor lever stadigvæk. Og min mors side har der også været alkoholisme involveret, og der har været seksuel misbrug, der har også været forskellige andre håndgemæl. Og det var en helt anden samtid i 60'erne til 70'erne. Der var det at få en klask i røven stadigvæk noget man gjorde. Og min
min mormor flyttede så til Holland, da min mor var 7, og så var hun dernede. Så var min mor dernede, væk fra resten af familien, mere isoleret, og kom til Danmark efter en meget tumult fortid, fyldt med traumer og massiv omsorgsvigt også. Og de møder så hinanden som 16-årige i Nordjylland, og min far han er fisker, og det udvikler sig til et forhold, hvor Sofie og jeg vi så bliver født 3 måneder før min mor hun bliver 19 år gammel. Min far han var fisker, han var meget ude, og det var meget isoleret, og min mor hun fik en fødselsdepression og ringede meget hyppigt til Holland, til hendes familie. Det gjorde min far meget sur, for det brugte du mange penge på dengang. Der var det dyrt at ringe udenlandsk. Ja, min mor hun blev gravid med min lillebror, Tim. Og hun fik... hun havde også 3 børn, og hun havde et normalt forhold til min lillebror. Jeg skal nok ikke have nævnt hans navn, tilgive mig. Det udviklede sig så til senere hen, at Tim og min mor havde et godt forhold til hinanden. Min tvillingssøster og jeg havde ikke nær så godt et forhold til min mor. Det kunne mærkes på vores opdragelse. Det var vidt forskelligt. Der var gjort meget forskelsbehandling. Og vi skulle hyppigt lege udenfor. Min tvillingssøster og jeg, hvor min lillebror han måtte alle mulige ting og fik sit eget værelse. Og et eller andet sted havde jeg en oplevelse af, at han blev lidt røvforkælet. Han havde mere legetøj. Der var meget mere tålmodighed med ham. Han fik flere knus og kram. Meget mindre skældud. Hvor mig og min tvillingssøster mere var problembørn et eller andet sted. Tim, han ville ikke vedkende os. Han havde problematikker med hans søster. Lavede meget ballade. Og vi blev mobbet fra en tidlig alder af. Og vi skiftede skole. Vi har været på børnehjem, da jeg var omkring 2 år gammel. Tim var 1,5. Og min faster, hun prøvede så at se, om hun kunne få os, men det kunne hun ikke. Hun var alt for ung. Og min far han tog på nogle ture, og havde brug for at få min mor med, siddende ved siden af sig. Det er ligesom en hund et eller andet sted. Min far han var lidt psykopat, og han var meget, det er min, og du hører til ved siden af min side. Vi flygtede fra Hjørring til mammen, ny skole, samme problematikker. Min mor fik endnu flere tæsk og legede udenfor, og en dag så kom ambulancen og hentede hende. Vi forstod ikke, hvad der skete. Vi var ikke mere end 5-6 år gamle. Og der havde min mor fået nogle tæsk og havde besluttet sig for at tage livet af sig selv. Et liv fyldt med tæsk, fyldt med isolation, 3 børn, depression, ikke kunne klare hverdagen, selv havde alle de traumer, som hun kunne. Det var et meget hårdt liv, og jeg bærer ingenting. Jeg et eller andet sted, så kan jeg godt forstå, at det var der hendes bund, den ligesom var. Og hun kom op på fod igen. Gud havde en anden vej med hende. Gud havde givet hende 3 underlige børn, som hun skulle opdrage, og min far han var overhovedet ikke kompetent for det. Jeg lavede noget lort i mammen, og vi blev passet af, hvilket stadigvæk har oplevet at snakke med Gud omkring. Der stjal jeg stjal i en meget tidlig alder, og jeg forstår ikke engang efter hvorfor. Måske var det fordi jeg aldrig fik noget. Det var sjældent, vi fik lov at få noget, fordi penge var så små. Min far han tog dem alle sammen, brugte dem på stoffer, brugte dem på hvad han kunne, mens vi prøvede at se om vi kunne overleve. Så der var mange dage, hvor vi har oplevet ikke at få mad. Det tøj på kroppen var noget, som vi fik fra genbrug eller andre forskellige steder. Og det var et meget hårdt liv. Det var også julekasser og sådan lidt.
Der gik ikke så lang tid efter, så min far lavede ravage og nogle problematikker. Min far han kom ud for en ulykke, mens han var i gang med at blive mejerist, og han brækkede ryggen. Og det gjorde, at han fik en delvis lammelse og oplevede nogle sener og fik en rygoperation. Efter det så blev det bedre, men han havde stadigvæk problematikker, og det gik meget ud over hans egen identitet, hvis man ikke kunne påveje det for familien og ikke kunne gøre det på en samfundsmæssig måde, så kunne man blive kriminel, og det var det, han kendte til, og det var det, han gjorde videre frem. Så min far, han havde lavet en masse problemer med kriminelle, som han simpelthen løb væk fra. Og så vi flygtede i nattens mulm og mørke til Bjergbro, en by lidt uden for mammen. Ny skole, samme problematikker. Prøve at se efter, om vi kunne gøre det bedre, men det endte også med, at de samme problematikker videreførte. Der var ikke rigtig nogen, der oplevede, at hey, der er 3 børn her, og vi skriger rent faktisk efter hjælp. Vi var ved vores attitude, og blev mobbet meget stadigvæk, og stjal stadigvæk, og havde svært ved at socialisere os. Vi kendte ikke rigtigt til sociale normer på samme måde, fordi vi blev ved med at... min far han levede også i isolation, og når vi lavede noget, så var det stuerest, eller så var det røvfuld, eller så var det blevet råbt og skrædet, eller stå foran os og kigge ned på os, løftede pegefinger og råbte og skreg af os, og med truende adfærd. Vi fik en hund. Vi var skide bange for ham, men min far han var ligeglad. Han ville have en hund. En dobermand, som han altid havde ønsket sig. Så det fik vi. Og det var svært at være hjemme. Jeg oplevede, at jo mere jeg prøvede at se efter, om jeg kunne gøre noget for at være et godt barn, jo mere jeg mig selv gav jeg også væk. Jeg oplevede noget meget traumatisk i mammen. Jeg havde søgt kærlighed et andet sted, og det blev naboens søn, og han var 13, og den relation vi havde foregik på en mere teenage måde, hvor seksuelle også var involveret, og det vidste jeg ikke, hvad var. Og da jeg så prøvede at fortælle min mor det, som 6-7-årig, opleves det, at min mor kom ind og spurgte, hvad det var, sådan vi lavede. Jeg vidste ikke, hvordan jeg skulle fortælle min mor det. Så jeg spurgte min søster, efter hun havde lyst til at lægge nøgen, og det gjorde vi oven på hinanden, hvor jeg havde forklaret, hvad det var, der skete. Og min mor, hun kom ind og spurgte, hvad vi lavede, og hvor vi kendte den stilling fra. Og tvillingssøster sagde, det var ikke mig. Det var ikke hende, det var mig. Og jeg fik en røvfuld, og jeg blev rusket i, og jeg fik at vide, så taler vi ikke om det mere. Og så blev jeg smidt i seng. Og i det øjeblik husker jeg tydeligt, at jeg ikke kunne stole på nogen. Der var ikke nogen som helst, der ville gribe mig. Når jeg var ærlig, blev jeg ikke troet på. Ikke med mindre jeg stod med de fysiske beviser. Tæsk, det var det, jeg fik ud af det. Og det var i hvert fald ikke kærligheden. Jeg vidste ikke, hvad kærligheden. Og jeg spurgte, hvad skal jeg være i den her familie for? Hvad skal jeg være her for? Altså, hvad er det, jeg skal lære af at være i den her familie? Hvorfor blev jeg sat ind i den her familie her? For det var ikke kærlighed. Og allerede der en scene tilbage, var det Gud, jeg spurgte. For jeg ved, Gud han havde en mening i mit liv. Og med hvad forstod jeg simpelthen ikke. Derfor besluttede jeg mig i en meget tidlig alder, at jeg ikke kunne stole på nogen. Og det førtes videre i mit liv. Og Gud han har heldigvis hjulpet mig med, at det kan jeg godt. Jeg kan godt stole på ham. Og i den forbindelse er det også nemmere at stole på mennesker. Og det takker jeg Gud for rigtig meget. Jeg oplevede, at efter lidt tid, jeg boede i Bjergbro, prøvede at se, om jeg kunne hjælpe tidligt op med mine søstre, vække dem, sørge for, at de fik madpakke med,
gå ind og sige, mor, nu går vi. Når vi gik, og hej. Og nogle gange måtte vi slet ikke, for min far han ville ikke vækkes, så vi måtte ikke gå ind og sige hej. Og så i skole, så måtte vi flygte igen derfra. I nattens mulm og mørke pakkede de sager, som vi havde brug for, flygte ud, blev kørt af vores onkel ud af Bjergbro til noget, der hed Glejbjerg. Så gik vi på efterskole, og det gjorde vi et par år også. Samme problematikker. Vi måtte ikke ringe til nogen, vi var isoleret, vi blev mobbet igen, vi var anderledes, vi var fattige. Jeg blev set ned på, prøvede at se, om man kunne få nogle venner. Jeg forstod simpelthen ikke, hvorfor at tingene ikke forandrede sig. Prøvede at se, om man kunne være venner med nogen, som var nogle af de mere populære. Simpelthen igen for ikke at opleve det her massiv svigt. Jeg legede med nogen til at starte med, men så som for de andre skoler, inklusive også ved mammen, så havde man den kun i en kort situation, en kort periode, og så helt bank på, hej, kan den her lege? Nej, du må ikke have lov at komme her igen. Næste, hej, må den her lege? Nej, og jeg skulle ikke møde op igen. Jeg fik ikke rigtig nogen begrundelse på, hvorfor jeg søgte kærlighed hos andre forældre. Og sammen med børn, nogle gange, så vil jeg hellere være sammen med forældrene, end jeg vil være sammen med børnene. Og det var svært. Jeg var ikke så meget hjemme. Jeg gik faktisk rigtig meget ude. Havde svært ved at være i, hvad jeg var i. Og når jeg sagde, at jeg blev mobbet, så spurgte jeg, hvad har du nu gjort galt? Når jeg forklarede, at jeg ikke havde gjort noget som helst, men blot var der til stede. Ej, noget må du have gjort galt. Så jeg blev hele tiden fortalt, at det var mig, der var noget vejen med. Det gjorde enormt meget med min selvtillid, med mit selvværd. Og jeg følte overhovedet ikke, at jeg var god nok. Alt hvad jeg gjorde, fejlede jeg i. Følte jeg, uanset hvad jeg gjorde, at hjælpe til derhjemme, af mine lektier. Jeg kæmpede. Men det var for at overleve et eller andet sted. Fordi det var ikke noget liv. Det var ikke sommerferie, hvor vi kom på sommerferie eller noget. Nej, det var... Sommerferien var, nej, nu er man derhjemme endnu længere tid. Ingen at lege med. Men det var så heldigt, at jeg mødte nogen, dengang jeg boede i Bjergbro, som var Gud gav mig en anden familie. Hvor jeg var bedste venner med datteren. Og jeg kom derhen en dag, jeg var simpelthen så ked af det, så jeg har fået at vide, at jeg overhovedet ikke måtte ringe til dem mere, men det gjorde jeg, og så kom jeg så på sommerferie derhjemme. Det gjorde min tvillingesøster og min lillebror også nogle gange, indtil at det gad de egentlig ikke længere. Men det var mit fristed, mit hellested. Oplevede at komme i Aqua, eller Djurs Sommerland, eller oplevede et eller andet. Uanset efter, om jeg følte altid, at jeg var en belastning, eller en byrde, og at jeg gjorde det godt nok, og jeg prøvede at hjælpe til, vaske op, lave mad. Det gjorde jeg en tidlig alder. Det har jeg kun siden jeg var 9. Ja. Brun sovs, det gjorde jeg, da jeg var 11. Ellers så har jeg kunne lave alle danske retter. Ja. Jeg husker, at jeg ikke blev troet på, og fik skæld ud hyppigt for det lort, min tvillingesøster havde lavet, eller andre havde. Jeg fik skylden for det. Og jeg prøvede også selv at tørre den af på andre, men det blev ikke så godt. Så var det bare os begge to i stedet for, der fik skylden. Men hvis det var sådan, det var min tvillingesøster eller min lillebror, der havde, så blev de troet på meget mere. Jeg fik altid at vide, at det var mig, der ødelagde alting. Det var altid mig, der brokkede mig. Men det var ret svært at se igennem fingrene med et liv i det kaos. Og efter en dag, hvor jeg havde fået en straf,
sad og spiste, husker jeg tydeligt rundt omkring et bord, sagde jeg kan ikke forstå, at man kan slå dem, man siger, at man elsker. Og min far, han havde lige givet mig en masse røvfuld. De kiggede alle sammen på mig. Vil du gerne have tæsk, eller hvad? Man kunne bare se, shit. Og min far, han rejste op. Og i den forbindelse, der satte han sig på huk ved siden af mig. Jeg havde svært ved at sidde. Jeg havde svært ved at spise. Og min far, han sagde undskyld. Og så gik han og var ked af det. Og det havde de sgu ikke regnet med. Overhovedet ikke. Jeg turde at sige, hvad der skete i familien. Og det var nok en af grunden til, at jeg ikke var så populær. Jeg turde at sige sandheden. Og det er svært med en familie, som kigger væk, eller har gravet sig ned som en strus ned under jorden til deres problematikker. Og det var svært at leve op med. Jeg var det sorte for i familien. Og jeg lavede masser af ballade, og jeg stjal også derhjemme, og jeg havde svært ved at være i mig selv, og jeg var mere udadreagerende, og jeg var meget vred barn. Og jeg oplevede at blive mobbet enormt meget. Det værste, jeg nogensinde har gjort, en hel skole var imod mig. Og min tvillingssøster, hun var en af de personer, som var synderen i det her, og jeg tilgiver hende for det fuldstændig. Hun ville gerne have anerkendelse, hun gerne være populær. Hun kunne godt tænke sig, at der var nogen, der kunne lide hende. Det var da, jeg prøvede at gøre det bedste, jeg kunne, og for at tage alt skylden, og for at alt det på mig, som jeg kunne i forhold til aflastning derhjemme, men den måde, som jeg blev opdraget på, var, at det var tæsk, det var rubberi, og det var min vej, my way or the highway, sort-hvid. Ja, enten gør du den her, eller så gider jeg det ikke. Så der var masser af gaslighting, og der var masser af neglect, og der var også tæsk, og det var noget, min tvillingssøster var enormt bange for, og det forstår jeg også godt. Og jeg prøvede virkelig at elske hende uden alt det her. Prøvede også at sige til hende, hvornår stopper du, og hvordan min egen søster kunne gøre sådan noget imod mig. Men så ville hun jo ikke elske mig. Hun elskede mere det at være populær, det at nogen var sammen med hende, det at nogen så op til hende, det at hun kunne lege med nogen. Det var mere vigtigt end at være loyal mod hendes familie, og jeg følte mig meget svigtet, kan jeg huske. Men jeg prøvede jo også at være der for hende, men jeg følte også lidt, at jeg svigtede hende, fordi jeg kunne ikke gøre bedre, end hvad jeg blev vist derhjemme. Og det var meget syndfuldt, og jeg oplevede, at min mor hun fik et arbejde, og så skulle jeg træde til endnu mere til. Jeg blev ikke troet på, men vi havde sådan en seddel, så hver gang jeg havde været ude i skraldespanden, vasket op, lavet mad, gjort rent, støvsuget, vasket tøj, blev der stadig en streg, og så fik man så efter, hvad den aktivitet så var. Og for mig, der var det jo ofte 200-300 kroner. Og jeg lavede rigtig meget, og jeg skulle også være mor over for min søskende, da min mor hun fik et arbejde. Og min far han smuttede også en gang imellem, hvor jeg ikke anede, hvad jeg skulle gøre. For min far han havde det med at tage nogle ture. Så skred han bare, man var ligeglad, han skulle have sine stoffer, eller han kørte med hans intuitive tanker, og bare lod familien bare være familie. Og så kunne min mor komme hjem til nogle børn, som måske var sultne, hvor der ikke var mad i huset, eller et eller andet. Eller græd, fordi at far han var taget afsted. Min mor hun blev nødt til at stoppe. Min far han tvang hende lidt til at stoppe. Han kom ud på arbejdspladsen og råbte og skreg og var jaloux. Jeg skal sige, at min mor hun havde fået masser af tæsk i alle de her år her, og tit handlede det omkring, at min far han selv havde været jaloux, selv været utro. Min mor har aldrig været. Og min mor hun fik skylden for hans dårlige samvittighed. Og det fik vi unge også at høre. Der var pornofilm, man fik lov at se i en tidlig alder, som jeg blev eksponeret for.
Og jeg kendte til alle de her ting, så jeg allerede i forvejen og synes det var spændende. Man kunne bestemt ikke lide, at min far han så sådan noget. Vi flygtede igen. Det er sidste gang, vi flygtede til Ribe, noget det hedder Oppegær. Og der boede vi i en campingvogn. Min far han havde lavet en masse ravage igen. Vi fik at vide på relativt kort tid, at vi havde ikke så lang tid til at finde noget. Jeg tror, det var 1,5-2 timer max. Ellers så ville rockerne komme og smadre ham og slå ham ihjel. Og vi skyndte os til alle de forskellige steder hen, og min mor hun var henne ved en, som hun kendte, og vi blev så kørt væk. Smule ud igennem en campingvogn, hvor vores stoppermand lå nede i bunden, og vi havde nogle slanger med os, og vi havde lige nogle få ting. Og så blev vi simpelthen parkeret der, og vi kunne få lov at gå i bad over på skolen. Og skolen var lukket. Der var fodbold rundt omkring os. Vi boede der i det første halvår. Vi boede i campingvognen der, mens vi fandt igen efter nogle måneder, efter et stykke tid, en ny skole at gå på. Og jeg kunne aldrig forstå, hvorfor at vi aldrig blev fjernet hjemmefra. Aldrig. Vi havde lavet ballade, vi havde oplevet, at det var rigtig svært. Min mor var på overførselsindkomst, far var sammen med min far. Vi havde virkelig ikke kunne forstå, hvorfor at andre mennesker ikke kunne se, at vi i den her familie her havde så mange problematikker. Så jeg havde senere hen spurgt min ekstra mor, og hun sagde så, efter I forsvandt i Bjerringbro, ringede vi faktisk til politiet, og politianmeldte det. Politiet fandt ud af, at vi var blevet indmeldt på en anden skole. De kunne ikke sige, hvornår, men når det var sket, så måtte vi jo have det godt. Og så blev den faktisk lukket der. Og det er jo svært. Det starter en ny sag et andet sted. Så vi følte mig virkelig negligeret og omsorgsvigtet af hele systemet også. Det så os aldrig. Også selvom at der var så mange problematikker over i skolerne. Vi begyndte et nyt sted. Jeg lovede mig selv, at jeg ikke ville stjæle mere. Jeg lovede mig selv, at det her det skulle være en ny start. Min tvillingssøster, hun prøvede stadigvæk at gøre på den gamle måde, som hun så gjorde med hensyn til at udstationere mig og nedgøre mig og tage min dagbog med i skolen. Det virkede ikke, men det gjorde, at vi igen blev mobbet begge to. Ikke havde særlig mange venner. Og efter lidt tid, så blev det jo også lidt lukket ned for et eller andet sted. Folk, de ville os ikke så meget. Jeg elskede fodbold. Jeg havde frirum i fodbold. Det var det et sted, hvor Gud han havde givet mig. Og der blev jeg valgt først. Det var det eneste sted, jeg blev valgt først. Ellers så følte jeg bare, at jeg blev straffet et eller andet sted for at leve. Og komme ind i den her verden. Jeg var ved at give op. Jeg var så skadet, at mit hjerte var så hårdt på det værende tidspunkt, og jeg havde lukket hele min familie ude alle, at jeg lukkede ned. I stedet for at flygte, kæmpe og frys, som jeg havde været vant til, så havde jeg også fået sådan en, der hedder foran respons, hvor jeg ligger ned for alle mine følelser, og jeg var begyndt at få hærdende så meget af andre menneskers had til mig, som jeg ikke forstod. Og det var pissesvært. Det var et eksistensgrundlag, som var meget hårdt, som en 11-årig ikke kan forstå. Og jeg husker tydeligt, der var en, som jeg skulle spørge om han ville være kæreste med hende. Og Gud, jeg stod foran ham og spurgte ham efter, om han ville være kæreste med den her unge kvinde. Og han kiggede bare på mig. Og jeg synes, at jeg kunne se, at han var klog. At han var meget betænksom, reflekterende, anderledes end andre. Han var også populær, men han brød sig ind til han ikke om at være populær. Han prøvede at finde sin egen vej i det hele. Han var også en person, som var sig selv. Han
Han havde nogle andre problematikker i livet, men jeg husker tydeligt, at jeg tænkte, at hvis det var sådan, at Karina slog op med ham, så ville hun smide guld på gaden. Jeg husker, at Gud åbnede mit hjerte, og jeg oplevede kærlighed for første gang. Gud åbnede simpelthen mit hjerte og lod mig mærke kærlighed. Et eller andet sted, så blev det første gang min redning til at se mig selv på en anden måde. For igennem ham blev jeg spejlet i min adfærd. Hvorfor blev jeg ved med at tæske folk? Jeg havde ikke brug for det længere. Jeg gjorde det af overlevelsesmekanisme. Jeg gjorde det, fordi jeg ikke kendte til det verbale. Jeg blev ikke hørt verbalt. Når jeg sagde stop eller sagde fra, så ville folk ikke gøre det. Det gjorde de heller ikke hjemme. Jeg vidste ikke rent magtesløshed, hvad jeg skulle gøre. Jeg valgte at stoppe med det. Han var nysgerrig på mig på en ikke-dømmende måde. Jeg har aldrig nogensinde oplevet noget lignende før. Og det er virkelig storkørte eksklusion. Han var meget tålmodig. Den unge fyr. Og jeg blev forelsket i ham. Jeg har aldrig nogensinde prøvet det på den måde før. Fordi jeg oplevede så mange traumer, var jeg tit alene med mine egne fantasier, som min virkelighed stemte overhovedet ikke ens med de fantasier, som jeg kunne have. Hverken i relationer i forhold til, hvor gode de var, for de kunne være meget dysfunktionelle. Jeg kunne gå på kompromis med mig selv hele tiden. Det kunne være meget pleasende adfærd, som jeg havde, og jeg var bange for at miste en stor del af mit liv, og jeg frygtede, og jeg havde meget angst. For igen at blive afvist. Nær relationsdannelse var noget af det, jeg havde allersværest med, men altid ønskede mig. Jeg altid ønskede mig fra en tidlig alder af at bede om en person, som elskede mig, som den jeg var. Og jeg havde en følelse af, at jeg projicerede det over på ham. Der gik nogle år, hvor vi boede der, og i de år, der gik min mor fra min far. Det takker jeg Gud for rigtig meget. Situationen var ikke nem. Min far han havde kommet ud af spjældet igen. Og havde kommet hen og ville have min mors penge og havde banket hende. Og min lillebror hørte på det hele. Og blev nødt til at ringe efter politiet, for han var simpelthen så ræd. Og jeg så nogle marmorkugler liggende rundt på gulvet. Altså, det var det første, jeg kiggede på, da jeg kom ind. Det var omgivelserne. Tingene stod forkert. Marmorkugler lå spredt. Det var lysestager og marmorkugler, som min far havde brugt til at kaste med. Han kunne være meget modbydelig og truende, og hans magtesløshed kunne han smide med noget, eller han kunne slå, og min mor havde brækket noget tåværk. Jeg ved ikke efter, om der var sket noget mere, men hun var i hvert fald meget skamfuld, og hun var rigtig ked af det. Og så spurgte jeg, hvor længe vil du blive ved med det her? Han kommer hjem og tror igen, at han har en familie, og han kan være far, og igen, og du har ladt ham have den status i alle de her år her. Han tæsker dig, han tager pengene, og han skrider. Hvor længe vil du blive ved? Går du ikke snart fra ham nu? Er det ikke snart på tide? Og min mor, hun var lidt lamslået. Det gjorde så, at jeg var den person, som min mor hun så til. Der var noget, der skulle ordnes i huset, havde hun tidligere stolede på, at jeg ville gøre det. Og det gjorde jeg også den her gang. Så hun lærte mig, hvordan jeg hævede penge. Hun lærte mig, hvordan jeg betalte regninger. Hun lærte, jeg kunne alt andet, det huslige. I 6. klasse. Så det gjorde hun. I den forbindelse fik hun over 2.000, hvis ikke 2.200 timer nede i psykiatrien, for at bearbejde alle de traumer, som hun havde været igennem med min far i 17,5 år, fyldt op med vold, psykisk tortur, må jeg vil sige, og traumer, og også fysisk. Et meget hårdt liv, fyldt med masser af traumer, svigt, respektløshed, skam, skyld, også overfor os, for hun kunne give os det liv, som vi fortjente. Og
var i en hjælpeløs offertilstand, hvor hun ikke kunne se livet være anderledes. Og det var også noget, som de andre oplevede at få af traumer senere hen. Det var noget, som jeg har arbejdet med meget også. Og den her selvmedlidenhed. Og det er svært. Det er virkelig svært. Men jeg takker Gud for, at det er noget, som han har hjulpet mig med. Og stadig også det sort-hvide mentalitetsbillede, men særligt den her fornrespekt, hvor man kæmper flygt, frys. Og failure, altså, hvor man overhovedet ikke går ud i noget som helst, medmindre man er sikker på at sejre. Så der er rigtig mange ting i livet, som man ikke gør, fordi man er bange for at fejle. Fordi man ikke kan se sig selv vinde, uanset efter hvordan man planlægger. Så ødelægger man sin egen vej, på grund af, at man er så frygtesløs, at man stopper rent faktisk med den kæmpemæssige succes, så man ender med at ødelægge det hele selv. Det er noget, som jeg stadigvæk arbejder med den dag i dag. Og som jeg har set min mor og min far kæmpe med hele livet. Hvor deres perfektionisme og kontrol, og der er meget narcissistiske tendenser også i det hele. Og egoet har virkelig styrende i vores liv. Jeg flygtede lidt fra situationerne, da min mor hun var færdig med alt det her, fordi jeg havde stået op om morgenen, gået med aviser, taget mig af mine søskende og været mor og far over for dem, sørge for, at de igen fik madpakke med, sørge for det hele husholdene, vaskede op, gjorde rent, vaskede tøj, vækkede min mor, sørge for, at hun også fik noget og mad, og sagde, nu kørte vi, og hvad der nu skulle gøres, om der var nogle forskellige ting. Jeg kunne hente chips og alkohol og smøger og sådan noget, og jeg kunne sidde og se alt det her, hun gjorde mod sig selv og blev tykkere og tykkere, og jeg tænkte, hjælper det en ting? At smovse, at overspise. Det gør det ikke. Jeg har selv oplevet det samme. Spise på traumerne, man kalder det BED, den dag i dag. Det hjælper overhovedet ikke. Det gør kun tingene værre. For man bliver ved med at banke sig selv oven i hovedet. Særligt med ens værd. Jeg flyttede hjem til min far. Der havde jeg det helvede til samme problematikker. Jeg kunne forstå det. Rigtig hurtig mobning. Den her gang oplevede jeg, at jeg skulle tage mig sammen og tage et ansvar større, end hvad jeg kunne magte. Men jeg prøvede. Man skulle følge med, man skulle holde kæft i timerne. Jeg kom fra et sted af, hvor man ikke holdt kæft i timerne. Hvor man så ned på folk, som grinte, eller folk, som var udenfor, eller folk, som var anderledes. Man skulle ikke mobbe andre mennesker. Men jeg blev gaslightet, og jeg måtte ikke komme med til fødselsdag, fordi at jeg ikke opførte mig ordentligt og lavede mine lektier, og de kunne tie stille i timerne. Det har jeg sgu aldrig prøvet før. Men det skete. Tak Else for at lære mig denne lektie. Virkelig. Det gør skide ondt, men alligevel, så synes jeg lærte rigtig meget af det. Og hvor meget langt jeg kommer, når jeg også læser og tager mig sammen. Og jeg prøvede virkelig at gøre mit bedste, men det kunne jeg ikke. Jeg havde alt for mange traumer, jeg havde alt for mange synder i mit liv, og jeg så mig selv som værende den dårlige. Uanset hvad jeg gjorde, så ødelagde jeg alting, som min lillebror altid havde talt om mig. Og det var så stor en identitet af mit mønster. Den dag i dag kan jeg godt se, at det er spirituel warfare. Alt hvad der er blevet talt over mig. Min mor, der blev ved med at kalde mig Louise Kaj, ikke ville tage mig i forsvar, var ligeglad, negligerede mig. Jeg husker tydeligt, der var en gang, vi fik læst Harry Potter. Jeg var 6. og 7. klasse, der begyndte den at komme frem, og vi sad om aftenen, og min mor, hun sad og læste den. Hun sad også og læste en gang imellem om eftermiddagen og sådan noget, og det var helt fantastisk, og min mor er herregod til at lave stemmer. Så får min lillebror en krammer, og min
min tvillingssøster siger, ej mor, det vil jeg også have, da hun kom op på trappen, og jeg turde virkelig ikke. Jeg havde sådan lyst til at sige, det vil jeg også gerne have. Ej, må jeg ikke også få en krammer? Hvis jeg spørger efter, om hun får en krammer, så får jeg garanteret en afvisning, så bliver jeg rigtig ked af. Nej, jeg spørger ikke, jeg nægter at spørge efter, om man må få en, fordi det sidste, jeg har lyst til, det er endnu en afvisning. Og da min tvillingssøster havde oplevet det, så spurgte jeg, må jeg også have lov at få en, nu når Sofie og Tim også har fået en krammer? Og min mor, hun var sådan, jamen så kom da. Og da jeg så havde gjort det, fik jeg kun, jeg fik ikke den der, som man gør med sin datter. Det var sådan, ja, så kan du godt gå. Det er meget varmt. Og det var virkelig hårdt at opleve, at jeg bare blev kasseret på den måde. Det var ikke det værd at spørge efter om at få en krammer, fordi det gjorde mere ondt. Fordi det var så koldt, og fordi at min mor hun var så egoistisk. Og jeg fik bare at vide af min lillebror, skal du også ødelægge alting? Hvorfor ødelægger du alting had? Se, nu gider hun jo ikke at læse. Nu gider hun jo ikke på grund af dig. Og det er hårdt at få at vide hele tiden, men det var ikke min skyld. Min mor, hun kunne bare ikke. Hun kunne ikke håndtere det. Hun havde været igennem alt for meget med min far, og hun kunne kun finde ud af at håndtere en eller to personer, og så, ja, vores hund, som vi så fik, som hjalp hende enormt meget med at tabe sig. Vi mødte min stedfar igennem min lillebrors allerbedste kammerat. En fantastisk mand, og jeg fik 3 søstre. De havde altid joket, ej, det kunne være sjovt, hvis det var sådan, at din mor og min far, de kom sammen, og det skete så. Så vi flyttede derud i 8. klasse, og jeg var så vred på min mor, fordi at hun lovede mig, højt og heldigt, at jeg fik den hjælp, som jeg havde brug for, nu når jeg havde knoklet min røv i laser, og tilsidesat mig selv i næsten 2 år. Det skete aldrig. Igen blev jeg tilsidesat. Igen fik jeg at vide, at jeg var den person, som var fejl på den, og blev rusket. Jeg kastede op mod døren og ruskede i, og fik at vide, at nu skulle jeg stoppe. Min mor kom op og sagde, vil du gerne have, at din mor hun bliver ked af det igen og ligger på sofaen, og er deprimeret, og du skulle tage det af familien en gang til. Nej, det havde jeg godt nok ikke lyst til. Jeg ville virkelig gerne, at min mor hun blev lykkelig. Men så må du stoppe med det her, fordi du er faktisk den faktor, der gør, at hende og jeg vil gå fra hinanden, hvis du ikke stopper med det, du er i gang med. Så jeg fik skylden for det hele. Og min mor, hun sagde aldrig undskyld, og aldrig anerkendt, at hun svigtede mig dybt. Når hun ville, så kunne hun sige tak, men det var altid, når jeg gjorde noget for hende. Og jeg blev tilsidesat, og min mor hun gik ind i rollen igen som mor og strafferen. Enten så var hun den person, som slog mig gennem masser af røvfuld, eller stuerest, eller straffer, eller så var hun den, der påvejlede. Så det var faktisk pænt svært at have et forhold til min mor, for hun var altid den største trussel. Det var min far ikke. Og det var faktisk noget, der gjorde ondt, for min mor hun prøvede inderligt. Og jeg tror ikke, at efter at min mor hun rent faktisk ved, at hun har brug for at se indad. Og hun er meget narcissistisk i nogle af de problematikker, hun har i sit liv. Og på grund af alt den angst og den svigt, som hun har oplevet, de traumer, som hun har oplevet, og de ting, som hun ikke rigtig vil kigge på længere, det stoppede jo i hendes udvikling, og det gjorde så, at hun om muligt også lukkede ned af den her frygt for lag-mentalitet, med penge for eksempel. Hun stoppede jo med at leve på et givet tidspunkt, da jeg blev lidt ældre, følte jeg, og blev offer igen for en anden situation. Og jeg beder til Gud omkring, at hun finder Gud hver evig eneste dag. For hun har prøvet at gøre sit allerbedste hele vejen igennem, men har simpelthen ikke kunne formå at se sin egen fejl og acceptere det, eller tilgive sig selv.
Det med at bære nag, det er noget værd og lort. Jeg vælger hver evig eneste dag at sige, at jeg tilgiver dig, mor, from the bottom of my heart. Jeg tilgiver dig. Jeg elsker min mor, jeg elsker min stedfar, jeg elsker min stedsøster og min søster. Men jeg kunne ikke hele op der, hvor jeg var. Det blev ved med at være det samme. Det blev ved med at være de samme mønstre. Og jeg forventede bare, at de forandrede sig en lille smule. Bare en lille smule. Det var nok. Det var altid den der form for lag-mentalitet også, som der var. Og jeg fortjente bedre. Ikke at jeg siger, at de ikke er gode nok. Det er ikke det, jeg siger. Jeg fortjente, at jeg lærte, hvordan det var at sætte grænser. Jeg fortjente, hvordan det var med selvdisciplin og lære det at kende. Jeg fortjente at hele op for alle de traumer. Og den vej kunne jeg ikke gøre uden Jesus. Der var en dag, så fik jeg at vide, at jeg havde været i misbrug. Jeg var kommet meget skidt sted hen, mentalitet, sådan mæssigt, sådan psykisk. Jeg havde fået en diagnose for alt det her. Den er så blevet afkræftet den dag i dag. Det er nok en uge siden, de afkræftede den, så det var helt fantastisk. Jeg har kommunikative og sociale problematikker. Og de kognitive slagsen, på grund af alle de traumer og de arvelige faktorer, som også ligger bag, men også på grund af al den isolation og manglende kommunikation, som vi har haft på og mobning og alle de ting, som har været med. Og det vil jeg om muligt have resten af mit liv, har jeg fået at vide, men med Jesus kan alt lade sig gøre. Nære relationer, sunde, kærlighedsfulde relationer, hvor vi hælder positivitet i sig og løfter hinanden op, er noget, jeg altid har ønsket mig. Og der er stadigvæk en rum vej. Men det hjælper. Det hjælper ikke at blive gaslightet og negligeret og omsorgsvigtet eller taget for givet eller nogle andre situationer, hvor man kontinuerligt prøver at se efter, om man kunne søge den kærlighed, som man aldrig fik. Og det hjælper at kunne ændre mit perspektiv, mit syn den dag i dag, og bruge alle de ressourcer, som jeg har brugt på min familie, på mig selv, og på at hele op. Og på Jesus, og sætte ham først på i mit liv. Det virker måske rigtig egoistisk, men det kræver det i mit liv lige nu. At skulle respektere mig selv. Og mit ego, det afleverer jeg hver evig eneste dag til Jesus, og jeg overgiver mig fuldstændig, og jeg beder Gud om, at det lader hans vilje ske i mit liv. Og samarbejde med Jesus om at få det bedste liv, som jeg overhovedet kan. Og han tog mig ud af stofferne. Han sørgede for, at jeg ikke begik selvmord. Jeg havde virkelig ikke lyst til at leve mere overhovedet. Jeg gav hele min fortid skylden for alle de problematikker, og jeg kunne ikke få mig selv væk fra den vej. Og det var pænt hårdt. Fik jeg vide af min mor. Gå ud og læse et eller andet. Bliv noget klogere, så man har noget at tale med dig om. Det var en afvisning for nogen, som skulle forestille at elske mig ubetinget. Så der var altid 5 fejl. Og det var svært, og den har jeg jo så prøvet at se efter, om jeg kunne gøre op for i mange år, indtil sidst så bestemte jeg mig for at gøre noget anderledes. Og jeg tilgiver også dig for det, mor, for du kunne ikke andre. Det var den måde, som du også blev opdraget på. Det var også den måde, som du levede på med min far. Og det håber jeg for inderligt i hele verden, at du kan tilgive dig selv for at finde Gud. Det har jeg gjort. Men jeg giver ikke dig skylden for noget som helst. Du har gjort det bedste, du kan. Den besked vil jeg gerne give mig, min mor. Og jeg elsker jer alle sammen rigtig højt. Men jeg tilgiver det også for, at jeg aldrig nogensinde kunne have den relationsdannelse til min stedfar, som var muligt på grund af dit jalousiskab. Og på grund af, at du var bange. Og fordi du gerne vil kontrollere det. Jeg er ked af, at du også oplevede det med min far. Du har elsket rigtig højt.
og jeg beder for dig hver dag. Jeg fik Jesus ind i mit liv ved at sige, Jesus, tilgiv mig alle mine synder. Jeg gik ud og bad dybdegående på badeværelset. Foldede mine hænder og bare bad Gud tilgive mig for alt de lort, som jeg havde lavet. Gud er i vand, og det gjorde jeg. Og jeg sagde, tilgive mig for at være så egocentreret, tilgive mig for at stjæle, tilgive mig for at gå i seng med de mennesker, som jeg har gået i seng med. Tilgive mig for at overspille, tilgive mig for den angst, tilgive mig for at de fejl, tilgive mig for altid at føle mig som en failure, og tilgive mig for at jeg har været hård i min tunge, og svig og svigt og syndfuld. Tilgive mig for, at jeg bankede min søskende og bankede andre mennesker. Tilgive mig for at de personer, som jeg har mobbet også i min folkeskole. Tilgive mig for det selvmord, som jeg ville begå. Og tak for, at han reddede mig. Tilgive mig for at tage stoffer. Tilgive mig for at lyve. Og der var mange forskellige andre synder, som jeg bad Jesus om, min Gud om at tilgive mig. Og det jeg oplevede, det var, at Jesus kom og sagde, vend dig om, læg dig på maven. Jeg skulle så lagde jeg på maven, og jeg skulle løfte mine fødder. Så sagde han, løft dine fødder. Og i Bibelen står der, at når man er ren, så skal man have vasket sine fødder. Det gjorde Jesus med sine disciple. Og jeg fik vasket mine fødder af Jesus. Da det skete, så grinte jeg. Samtidig med at tudbrølte, for at sige det rent ud. Fordi det var en helt anden følelse indeni. Jeg følte, der var noget, der blev taget fra mig, og noget, der blev givet mig. Jeg har fået Helligånden inde i mig, og det takker jeg Gud for. Prøv at gøre det hver evig eneste dag, og takker Helligånden for at være her. Tak Jesus for din Helligånd. Og der gik nogle dage efter det, så fik jeg at vide, at Jesus vil gerne tale med dig. Og det var nogen, som jeg så på YouTube, og jeg gik hen og satte mig ned på en måtte, og kunne forstå, at jeg havde efter, at jeg inviterede Jesus ind, og jeg sagde, Jesus kom, vær min herre. Jesus kom, jeg inviterede dig ind i mit liv, og jeg kunne forstå, hvad der skete. Og jeg fik at vide, spørger efter, om det her det er angst. Altså. Så jeg spurgte Gud, er det her angst? Og da jeg spurgte dem det, så mærkede jeg bare en flodbølge her fra hovedet af, hele vejen ned til fødderne. Fyldt op med kærlighed. Og det var ikke den form for kærlighed, som jeg oplevede i min bagage, i min fortid overhovedet ikke. Og jeg græd, og jeg stod, er det her kærlighed? Jamen, hvad er så alt det, som jeg havde fået i min fortid? Jeg kunne overhovedet ikke forstå det. Og jeg ønskede bare, at min tvillingssøster om nogen fik den team, han har. Hans kone, min mor har, hendes mand, min lillebror har, ja, min tvillingssøster har også, og mine andre søstre har også kærester. Men min tvillingssøster har det rigtig svært, for hun følte også generationerne af sønner, de veje. Med noget narcissisme, og nogen, som ikke har empati. Og jeg har fået 2 børn, vidunderlige smukke børn, som jeg elsker rigtig højt. Jeg elsker dem alle sammen højt. Og jeg ville bare så gerne have, at min tvillingssøster, hun fik lov at opleve, hvordan den her ægte kærlighed var. Så hun kunne også gå helt op, så hun også kunne opleve, hvordan det oplever jeg bede for hele min familie om, og det vil jeg meget gerne opfordre til, at også at kunne hjælpe med alle de bønner, som overhovedet muligt. Hele mit hjerte siger jeg tak. Det var helt fantastisk. Og jeg har oplevet, at Gud har taget rigtig meget angst fra mig. Jeg har stadigvæk problematikker engang med noget frygt og noget angst til fra, hvad der kommer til at ske, og med kontrol og perfektionisme, men Gud han overgiver dem hver evig eneste dag til Gud. Jeg har oplevet, at sådan må jeg sige, afbekræfte den diagnose,
Der er nogle andre problematikker. Afvisninger har jeg været enormt bange for, men jeg er blevet meget bedre til at opleve, også med hensyn til at tåle, at andre mennesker de bliver sure på mig, selv når jeg sætter mine grænser. Jeg oplever Guds kærlighed og nærvær, og beder for hver evig eneste dag, at lytte på, hvad Gud her siger, og at jeg må være åndelig ledt af Helligånden, og at Jesus er min herre og min frelser i mit liv. Jeg overgiver hele den dag til ham, og hver eneste dag læser jeg Bibelen og beder, og er sammen med Gud. Jeg prøver at gøre mit bedste på at lytte, men jeg har stadig problematikker med at være i mig selv, og arbejder med at komme ned i kroppen, og ikke længere er i survival mode, men simpelthen nervesystemet får lov at hele op. Og det har taget rigtig mange måneder, men det er på den rette vej. Jeg er blevet endnu gladere hver eneste dag. Jeg kan rent faktisk finde ud af at tænke positivt. Der er stadigvæk manipulationer. Der er stadigvæk, hvor er du henne i det her? Men jeg ved, Gud er i alle steder. Og jeg bliver ved med at tænke på, der står i Bibelen, at og se jer med jer alle dage, helt til verdens ende. Det siger Jesus i Matthæus kapitel 28. Og det er egentlig vigtigt at huske på hver evig eneste dag, at finde min identitet i Jesus. At jeg tror på, at Jesus er Guds søn. Han blev født af Jomfru Maria. Og pigen under Pontius Pilatus korsfæstet, død og begravet og genopstået igen af Guds hellige ånd. Og undfanget af Helligånden. Og han tog alle mine synder på sig på Golgata. At han er Guds enbårne søn. Og det siger jeg hver eneste dag. Jeg overgiver til Jesus. Jeg har tabt mig enormt meget. Jeg er meget mere aktiv. Jeg griner meget mere. Jeg er mere glad. Føler, at jeg er blevet mere mig. Jeg lærer mig selv. Bliver meget mere kvindelig. Har mere overskud. Lærer mig bedre at kende. Det gjorde jeg overhovedet ikke, for jeg vidste slet ikke, hvem jeg var. Jeg var en sammensurium af alle de forskellige former for relationer, som jeg havde omgået med, og hvor jeg havde mistet mig selv i den pleaserrolle, som jeg havde prøvet ved at få relationsdannelse. Jeg prøver hver evig eneste dag at leve mit liv efter Guds ord. Det er svært. Det er ikke nemt. Og man vil fejle masser af gange. Jeg er blevet sagt af Jesus, skriv en journal. Hver evig eneste dag, hvad der trigger mig. Hvilken rejse, hvad det er, sådan jeg skal lære af de forskellige situationer. For på et tidspunkt nu får jeg også skabt mig et overblik, ligesom Moses gjorde ude i ørkenen. For Gud gav dem også instrukser. Hans folk af Israel. Hvis de havde fulgt dem, havde de ikke gået 40 år ude i ørkenen. De har kun gået 3 dage derude. Så få skabt en journal. Jeg vil ikke sige, det er ikke en dagbog, det er en journalføring. Jeg taler med Gud hver evig eneste dag. Prøver at stå op om morgenen og være der og overgive hele min dag til Gud og fortælle omkring, hvor jeg elsker ham, men også de problematikker, jeg har. Men også de steder, hvor jeg synes, Gud, jeg synes godt nok, du er dum lige nu, at du tillader det her. For det er også i orden. Gud, han kan klare hvad som helst. Og der er ikke den ting, Gud har ikke ladet sig til øre til. Selv dengang jeg var barn, så kom Gud til mig. Jeg havde simpelthen så svært i 6. klasse, dengang jeg tog mig af familien, og jeg havde set min mor smække med lårene og råbe og skrige. Og jeg tænkte, jeg ved efter, om det virker. For jeg var så ensom og havde selvmordstanker masser af gange. Og jeg tænkte, der må der være nogen, der må der være mere til livet, end bare at være slave for ens egen familie. Og ikke at blive elsket. Og
afvist kontinuerligt og blev mobbet hele tiden. Der må der være noget. Jeg kæmper jo krige på alle mine fronter, og jeg taber altid med alle sammen. Og det prøvede jeg, og jeg fik så stod jeg sådan, men jeg mangler nogen at sige det til. Jeg har ingen. Vildt ensomt. Så selvom jeg var der for hele min familie, så var der bare aldrig nogen, der var der for mig. Og der kom navnet Gud ned i mit hoved. Tak, far. Det er tunge dele, jeg har bedt om. Og der var 2 vidunderlige kvinder i Aarhus City Kirke, som bad for mig, og det var helt fantastisk at få lov at opleve det, og kunne tale til Gud. Djævlen, han forstår det ikke. Helvede er virkelig. Det har jeg også oplevet flere situationer, hvor der men alt det lader jeg Gud omkring, om jeg skal fortælle eller ej. Jeg ved i hvert fald, det er et helvede. Og alt, hvad jeg har gennemgået, har været spirituelle angreb helt fra dengang jeg var barn af. Men også det, at jeg er blevet valgt til i min familie, den generation, at jeg husker rigtig godt. Jeg husker de forskellige ting. Gud har givet mig egenskaber til at arbejde med mig selv godt og analyserende. Og Gud er også i gang med at lære mig, at det egen blueprint, som jeg har skabt for mit liv, ikke stemmer overens med hans. Så jeg overgiver den hver evig eneste dag til ham. Og Gud, han har kontrollen. Det er svært. Det er pænt svært, men jeg kan være meget så frustrerende og irriterende, og nogle gange også opføre mig som et lille barn. Jamen, jeg vil købe det her, eller jamen, jeg vil spise det her, når jeg skal faste eller noget andet. En ting ad gangen, stille og roligt. Det vigtigste, som jeg lærer hver evig eneste dag, det er, at jeg skal huske at være obedient til Gud, og bede Gud om hjælp, og ikke at rely på, jeg taler meget engelsk, og jeg lytter til mange engelske tekster, så tilgiv mig, hvis jeg bruger mange engelske ord, som er muligt, I ikke lige helt kan forstå, så håber jeg, I lige vil google det. Kun på Gud. Kun rely på Gud. Jesus er den eneste, som aldrig nogensinde vil svigte. Mennesker gør. Det er en del af livet. Mennesker kan sove. Selv er det tætteste. Men Jesus gør aldrig. Jeg har lært rigtig meget omkring, at det billede, som jeg så Gud med, og som jeg stadigvæk til tider ser Jesus med, det er mine egne traumer, og det egne worship af mine egne følelser, og min fortid, hvordan jeg selv er blevet opdraget. Det kan være min far eller mor, eller de mennesker, som har opført sig meget grusomt imod mig, eller svigtende imod mig, eller en eller anden form for følelse, som kan trigge mig. Det kan også være mig selv, som har opført mig knap så godt mod mig selv, og det kan jeg også projicere rigtig meget over på Gud. Hvor jeg bare har lært, at det må du altså undskylde for, der faldt jeg sgu i spinaten igen. Og jeg kom til at worshipe min egen fortid og mine egne følelser i stedet for dig, og hvordan du virkelig er, fordi at Gud er god, og det erklærer jeg i Jesu Kristi navn. For Gud er god. Han er ubetinget kærlighed. Ja, så jeg vil jo kun opfordre til at gøre det samme og sige hej til Gud og Gud i badet og simpelthen bare eller sidde på sofaen og sige, Jesus, jeg tror på dig, og jeg overgiver mig fuldstændig hele mit liv til dig. Jeg beder dig at være min herre og frelser i mit liv, og så angre for dine synder og sige undskyld til Gud. Det er det mest underlige, nogensinde jeg kan gøre.
Du vil aldrig nogensinde fortryde det. Og jeg glæder mig til at velkommen dig til familien, som bror og søster. Uanset hvad, så beder jeg for dig hver dag. Så tusind tak for at høre mit vidnesbyrd. Det var langt. Men tak for det. Din tid. Hej og god aften. Guds fred være med jer.